Vidste du, at Fiskars har et bredt sortiment af universal- og kløveøkser, udført i ekstremt stærke materialer, der gør økserne særdeles effektive og sikre at bruge? Fiskars tilbyder også en hel stribe af tilbehør, der på hver sin måde hjælper dig og gør dit arbejde med trækløvning og skovarbejde lettere. Fiskars brede sortiment af økser er udviklet med øje for detaljerne og med fokus på lang holdbarhed og styrke. Skaftet er støbt omkring øksehovedet, så det sidder urokkeligt fast. Økserne leveres med et praktisk og beskyttende etui. Øksehovedets brede top og ekstremt skarpe klinge gør kløvningen effektiv. Det lette skaft er ekstremt stærkt. Materialet påvirkes ikke af fugt eller frost. Håndtaget har soft grip belægning, så du får et godt og fast greb. Samtidig forhindrer det krumme håndtag øksen i at glide ud af hånden på dig. Udover kløveøkserne har Fiskars en serie af universaløkser, der er velegnet til f.eks. afgrening og fældning. Med øksesliberen får du hurtigt genskabt det skarpe skær. Til kløvning har Fiskars en spiralformet kløvekile med en hærdet plasttop, der gør det sikkert og let at kløve store træstykker. Og når du skal flytte hele stammer, gør en løftetang arbejdet nemmere. En løftekrog er smart til kortere stykker. Og med et vendejern kan du nemt vende selv store stammer. Udtyndingskniven er effektiv til både afgrening og rydning af buskads. Fiskars økser og tilbehør letter dit arbejde, så der også er tid til afslapning og hygge. Økserne leveres med et praktisk etui til beskyttelse og ophæng. Øksehovedets facon og skarpe klinge gør kløvningen let og effektiv. Skaftet er vejrbestandigt. Skaftets soft grip belægning og krumning giver dig et godt og fast greb. Og Fiskars tilbyder et bredt sortiment af tilbehør.